Velkommen til vores forskningslaboratorium på DTU Fotonik, Metro Access Gruppen, hvor vi her har en opstilling, der demonstrerer den højeste trådløse datahastighed nogensinde. 100 gigabit per sekund. Det er aldrig lykkedes før nogen steder i verden at transmittere med en så høj datahastighed. Vi gør det ved hjælp af en blanding af optiske metoder og elektrisk trådløs overførsel. Så det her, det er et system, der kombinerer optikken med de traditionelle trådløse systemer, vi alle sammen kender fra vores mobiltelefon. 100 gigabit per sekund, det svarer til at downloade 20 hele DVD'er på et sekund. Det her system, det vil kunne finde anvendelse i for eksempel datacentre i som backup til de fiberlinks, de bruger nu i datacenter, hvor alt hele internettrafikken går igennem de her datacentre. Jeg vil nu demonstrere, hvordan signalet bliver overført igennem trådløst, at det ikke bare er fup. Hvis vi kigger herop, kan vi se et oscilloskopbillede, der faktisk viser det signal, vi modtager med den antenne, der sidder her. Og nu vil min kollega prøve at blokere signalet. Og så kan I se, at signalet faktisk forsvinder og kommer igen, når han fjerner den plade, der sidder imellem. Vi har to sendeantenner siddende her, som sender signalet til den her ene modtagerantenne. Og det er så den teknologi, vi har brugt for at kunne komme op på de 100 gigabit per sekund.